Den store rensemaskine fra Øgendals Maskinfabrik indeholder 2 solde. De bevægelige dele bliver sat i vibration, og en kontravægt sørger for, at det kun er soldene, der bevæger sig, mens selve maskinen forholder sig i ro. Når kornet lander i tragten, og der bliver åbnet for spjældet, løber kornet ned over soldene. Først hen over den øverste sold, der renser de fine urenheder væk, inden kornet tager turen hen over den nederste sold, der sørger for at skille de grove fremmedlegemer fra produktet. Under sandsolden ligger en plade, der sikrer, at de fine urenheder ikke finder vej ned i stensolden, der med sit grove trådnet kun tager sig af de større urenheder. Dermed transporteres de fine og de grove urenheder ud af maskinen på 2 niveauer og ender som affald, imens det rensede korn løber gennem tragten i bunden af rensemaskinen, klar til videre forarbejdning.